Vi skal nemlig stå på ski. Jeg har aldrig prøvet at stå på ski før. Jeg har aldrig været på skiferie. Kun sommerferie. Her i starten der prøver vi egentlig bare lige at holde ved hernede. Står med sådan lidt bøjet ben. Bare lige så stille og roligt. Lav en trekant. Ja, og modsat. Her. Super godt, David. Det skal du bare blive ved med det der. Det er super stærkt. Sådan, David.